Velkommen til mandagens nyheder, som starter med en 13-årig pige, der kan blive en bombe under hele adoptivsystemet. Fordi hun er anbragt adoptivbarn, så har hun ikke brug for at se sin mor. Eller hvad? Hvad er det for en paragraf? Jeg har virkelig ikke brug for folk, der fucker ved mig, altså. Nok er fandme noget.